Og velkommen til Vibekes 5 minutter om ADHD og autisme. Jeg har lige haft besøg af en autismekonsulent her i familien, og hun fortalte en vild sød historie om nogle mammutjæger, som jeg har besluttet mig for at dele med jer i dag. Og det er sådan en flok urtidsmennesker der, og de har altså den her mission, de mangler mad, så de skal på mammutjagt. Og alle mændene i landsbyen, eller i grotterne der, de kommer ud og finder deres stenøkser, og så går de i krig. Eller så går de i hvert fald på jagt efter den her mammut. En af de der mænd, han bliver tilbage. Han står lige og regner lidt på det, så siger han, nej, ved I hvad? I er 5 allerede, og det er rigeligt til at nedlægge en mammut, så jeg bliver her. Og det andet siger, åh, hvor er det strengt, mand. Han er bare sådan en bange buks og sådan en doven fyr, og han gør ikke noget for samfundet, og han er asocial og alt muligt, skilte de ham ud for. Men han havde beregnet på det, og det var altså tosset, at det skulle være så mange, så han blev tilbage i sin grotte. Og de andre går tilbage, og de har det bare sådan, skal vi smide ham ud af samfundet, eller hvad skal vi gøre ved ham? Vi gider ikke at have ham, når han ikke gider at hjælpe til. Men de får nedlagt den her mammut, og det er den største mammut, de overhovedet nogensinde har fået nedlagt. Der var faktisk ikke noget problem i at nedlægge den med det antal, de var. De var jo ret garvet i det her job. Og så begynder de at kigge på den der mammut, og så begynder de at kigge op på de der bakker, hvor de bor, og tænker, oh no, hvordan skal vi få den kæmpe mammut slippe det op? Og igen så går de og skælder ud på ham der fyren, og tænker, han ikke engang gad at hjælpe, og han kunne da godt lide at bruge en stødtand tilbage, og hvor er han også bare. Og imens så op i landsbyen, så sidder ham her fyren, han er sådan en, der tænker frem. Og det var ikke normalt på hans tid. Han sidder og tænker, okay, hvis de får nedlagt en mammut, det gør de jo nok, for de kommer ikke hjem før, så får de et problem. De får problemer med at transportere den her hjem. Og det vil ikke gøre nogen forskel, om jeg var der eller ej. Men kan vide om ikke, hvis vi nu fældede nogle træstammer, bare 4 stykker, og lave dem sådan med et godt mellemrum imellem. Kan vide, om vi så ikke kunne trille mammuten herhen med nogle gode tårer. Og han begynder at fælde træstammer, og han begynder at rulle dem ned ad bakken. Og det går ned ad bakken, det har han regnet ud. Han kan sagtens klare 4 træstammer ned ad bakken. Og tog har han med på ryggen, og da han kommer ned, så sidder de andre bare og river sig selv i håret og siger, jamen vi har alt det her mad, og vi kan ikke få slæbt det op i sikkerhed. Om lidt så kommer sabeltigerne ned, og så det går slet ikke. Og så kommer han med de der træstammer, og de begynder at skælde ham ud. Ja mand, det er jo flot, du kommer nu, når vi har nedlagt ham, og hvad har du tænkt dig? Hvorfor har du brændt med? Vi skal jo ikke strække den hernede. Og han har lidt svært ved at forklare dem, hvad det er, han gerne vil, så han lader dem bare skælde ham ud. Og de bliver faktisk mere og mere sure, fordi han ligger bare rundt og leger med træ og binder snore fast i stødtænderne og lægger træstammer ud på jorden. Og pludselig så siger han, gider I ikke komme og hjælpe mig? Kommer, ja, som om vi gider hjælpe dig, og hvad skal vi hjælpe dig med, og du gider ikke hjælpe os? Og han er sådan helt overrasket. Han troede, at de havde forstået, hvad han havde lavet. Han havde jo lagt træstammerne ned foran dem og havde bundet rebet fast. Så han er helt overrasket over, at de ikke for længst er hoppet med på hans geniale idé. Så er det hans tur til at blive sådan lidt sur. Jamen, gider I slet ikke hjælpe, og vi i dag kan maden hjem? Okay. Så finder de ud af i dag at snakke sammen. Og han får forklaret dem, at de skal hjælpe ham med at trække i tåret, så mammuten kommer op på træstammen. Og i løbet af ingen tid har de jo forstået, at man flytter den bagerste træstamme om foran, så den mammuten langsomt kan blive rullet og trukket op til landsbyens stenhuler. Jeg synes bare, det var sådan en sød historie, og sådan en fantastisk god historie, til at forstå, hvad det her autistiske sind det kan. Og jeg vil så sige, at ADHD-sindet kan også. Fordi grunden til, at den her mand bliver tilbage, er, at han ikke bare følger flokken. At han ikke bare gør, hvad han får besked på, men at han tør tænke ud af buksen. Gav vide, om man ikke også kunne. Han følger ikke bare flokken, fordi at nogen siger, at alle mænd går. Han følger flokken, hvis det er nødvendigt, og han tæller 1, 2, 3, 4, 5. Det er ikke nødvendigt. De kan sagtens klare den mammut selv. Og det kan man både, når man har ADHD, autisme, og andre mennesker kan måske også. Men de her er særligt dygtige til det. Fordi de hele deres liv lever på en måde, hvor man ikke helt følger normen. Så de er ikke bundet af den, som vi andre er. Jeg oplever igen og igen i mit liv, hvor bundet af normer jeg er. Selvom jeg ikke troede, jeg var det. Så oplever jeg jo, at de konflikter, vi har i hjemmet med børn og sådan nogle ting, det er jo fordi, jeg vil gøre ligesom alle andre. Jeg vil gøre ligesom alle andre forventer, jeg også gør, og mine børn gør. Men det er de her børn og de her voksne, de her mennesker med ADHD og autisme tit ikke. De er ikke bundet, og de kan tænke nogle geniale tanker. Så jeg håber, I viser den her ude i skoleklasserne, for jeres forældre, og for jer selv, for jeres børn, for at fortælle, at der er geniale egenskaber gemt i autisme og ADHD. Det er ikke bare et handicap. Det er ikke bare en udfordring og et problem.
Det kan blive en fantastisk glæde. Både i undervisningen, hvis man tør give plads, men også derhjemme, hvis man tør give plads og lytte. Og det håber jeg, I gør, efter I har set den her film, hvis ikke I allerede gjorde det. Hej for mig.